Halløjse, og velkommen herinde på The Center Map, hvor jeg står med en lille bandit op på skulderen, og I kan se, at jeg er fuld armor. Det her, det er en lille teaser, trailer til noget nyt, jeg har tænkt mig at kaste mig ud i, nemlig noget PvP. Og det bliver altså anderledes, end det plejer at være, venner, fordi for det første, så er jeg ikke sikker på andet, end der måske kommer et baneord eller to ind imellem. Jeg kommer nok ikke til at tale helt så pænt. Og for det andet, jamen, så handler det udelukkende om, at jeg vil ud af PvP. Jeg vil ud og smadre nogle spillere. Og lige til at starte med, der er jeg startet inde på en server, der hedder YT'ernes fanserver. Det er en YouTuber med storhedsvanvid, Cirk, som har stablet den på benene. Og jeg smider selvfølgelig en IP ned i beskrivelsen, sådan så I kan joine mig og få bank af mig. Fordi det er det, det handler om. Og jeg har så bestemt mig for, at hvis det nu er, der kommer rigtig mange af jer, så er det ikke sikkert, at jeg klarer mig alene. Så jeg har taget en ven med. Ja, yeah, nemlig. Velkommen til, Tolix. Ja, hvad så? Hvad så der, min ven? Vi skal... Tolix, han er overhovedet ikke fan af mig. Det kan I godt se. Han har kun lige lavet sådan nogle bål her. Jeg elsker dig, Svig. Jeg ved det, jeg ved det. Tolix er en, jeg kender inden for Freakmill. En super fed fyr, som jeg har det mega sjovt sammen med. Og vi skal altså have det sjovt. Og vi skal flække nogen. Flække rigtig mange, håber vi. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at smadre den base, der er lige foran os her. Der skal bare dræbes. Der skal simpelthen dræbes. Og I kan se, hvis I kigger i min hotbar, så har jeg allerede alle mulige vilde våben. Nej, de er ikke så vilde faktisk. Men vi har lige nogle våben, så vi har faktisk allerede slået... Ikke en spillerhjælp, men vi har slået en spillers 230 Argentavis ihjel. Han flygtede nemlig på en anden Arti. Han blev bange for os. Total kylling, mand. Total kylling, mand. Hvad sker der for det, altså? Helt ærligt. Det er ikke gjort. Altså, kommer han flyvende på sådan en Argentavis der, iført cloth armor på en PvP-server. Og det her, det er PvP. Så der er ikke et eller andet... Nu sidder vi rundt på bålet og vinder alle sammen, agtigt. Og det kan jeg lige skal sige til jer, hvis I kommer hen, jamen så skyder jeg altså, hvis jeg kommer til det. Og hvis jeg ikke gør det, så gør Tolix det helt sikkert. Jeg dræber alle sammen. Ja, dræber alle sammen. Der er ingen, der får lov til at overleve. Første afsnit er ikke optaget nu, men det her, vi har bare været inde for at forberede os lidt, og så tænker vi, så laver vi lige sådan en lille trailer-teaser-ting. Sådan, også for at måske at få nogle flere herind, så vi har lidt flere flæk. Det kunne være mega nice. Og jeg har ikke nogen plan for præcis, hvornår det er, at vi smider første episode ud. Men det var ikke så længe. Det er helt stensikkert.